Det virkede ellers som en god idé, da Søren foreslog at tage ned og se Tour de France i år. Sådan en rigtig familietur. Han kunne jo ikke vide, at der var vejarbejde på A7 og A5. At Andrea absolut ville vælge en sushi-boks på en tankstation. Eller at det faktisk er muligt at få en asiatisk gedehams i munden, når man stikker hovedet ud af en bil i Alperne. Søren kunne ikke vide, at muldyr kan sparke sidelæns, at de sparker hårdere end heste, og kan føle sig truet af en kvinde, der sidder og tisser i en vejkant. Men nu står de her endelig i Frankrig og venter på det øjeblik, som Søren altid har drømt om. Det tegner rigtig godt. Nej, det er spændende.